I dag gennemgår vi de fire vigtigste opdateringer i den nye T80'er version 14 fra New Balance. Den første opdatering, vi snakker om, det er mellemsålen fra New Balance. Det er den velkendte Fresh Home X. Super blød, meget let. Den er blevet gjort en lille smule mere fast her i version 14. Det sikrer, at man har lidt mere stabilitet. Det er neutral løbesko, men stadigvæk utrolig lækker blødhed i version 14. Anden opdatering er, at hælkappen er blevet en smule mere fast. Det gør, at når man får den på foden, jamen så smyger den sig godt omkring hælen. Den tredje opdatering er pløsen. Den er blevet syet sammen ind i skoen. Det vil sige, at den sidder rigtig godt, og man sikrer et super godt fit. Den fjerde opdatering er overdelen, mesh-overdelen her, som naturligvis er åndbar. Den er blevet en smule mere fast, og den er har ikke så meget strækbarhed, som man måske har været vant til. Det gør, at pasformen er rigtig god. Og du skal træne op til halvmaraton eller have 5 km i benene, så har du altså et værktøj her, der fungerer rigtig godt for New Balance. Den nye T80'er version 14. Den er blød, den sidder godt til foden, har en lækker overdel. Den kan fås i vores butikker og på sport24.dk.